velkommen til Kong Erik. Vandtægtschallenge her, Kong Erik. Kom til middag hos kongen. Kongen er hård. Kongen er landet. Har de deres prinsesse? Kom med i huset! Kom med til Horsnes! Hyld kong Erik! Kom og hyld for den store kong Erik, når I går med til bord! Thank you.
Thank you.